Dalle. I øjeblikket roder det rimelig meget, Anders. Eller også er det bare hverdag. Kan vi ikke om det bare hverdag? Det er hverdag. Du er ikke helt over, du gør det, fordi madrassen ligger ovenpå. Jeg kan nå hul. Madrassen ligger ovenpå. Åh, jeg tror så det. Hvad er det mit øjeskue? Gratis kondom. Sidste fedt. Hej, var. Hvad har Anders lavet? Gratis kondom. 10 styk. 0 kroner. Den har nyt. Den er brugt. Og så har vi, hvad har vi her? Hvad er det her? Stop. Hvad er det? Nej. Hos sin mor. Hvad er det sådan? Nej. Er det sådan noget? Og den er Pokémon, sådan en formål. Ja. Det kan vi ikke. Hvad? Skal jeg lige citere? Fås på apoteket. Og hvad, Bjørn, kan du beskrive, hvad det er? Ikke helt. Det ligner måske et tykummi eller sådan noget. Ja. Det er sådan lidt creme inde. Og den er åbnet. Så har du ellers. Nå, han har sgu en hel pakke herinde, der ikke er brugt. Hvad siger man så, var? Løgn. Det ligger bare der, når vi kigger lidt. Så har vi testet mulighed. Det er noget for dårligt for vidt. Ja. Noget for dårligt for lidt mobiltid. Og så har vi noget tøj. Hvad er der mere? Skal vi lige se, hvor rent der er på noget? Vores perfekt værelse. Skal vi lige tage white hernede? Ikke se så meget. Han har sgu gemt de kanoner, eller sådan har brugt dem. Hvad er det brugt til nu? Skal vi sige tak for det white her? Tak for dig.